Malek kan du ikke starte med at bære os igennem den her træningsuge? Jo, vi har jo øh, desværre tabt en kamp i søndag, som de fleste nok ved. Øh, så har vi været inde og fået rundet kampen af øh, mandag. Der var selvfølgelig lidt, vi skulle tale om specielt defensivt, der skulle blive bedre. Øh, så har vi haft fri tirsdag, og så har der ellers været og torsdag, som vi sidder her i dag. Øh, haft, har fokus på øh, morgendagens kamp med AGF. Ja, hvordan foregår sådan en kampeinvalidering af, af Viborg-kampen egentlig? Ja, altså det er jo klart, at, at den skal måske deles lidt op i perioder. Det er jo klart, at de første ja, 20 minutter, der er, vi, der er, vi, jo ikke det hold, vi gerne vil ligne. De kommer for nemt til deres scoringer. Jeg ved godt, at de måske også har lidt, lidt, heldige scoringer med, at der lige bliver rettet noget af og sådan noget. Men stadigvæk, så må vi jo aldrig være bagud 3 0 efter 20 minutter. Derfra, så er det jo så er det en svær kamp på en svær bane at komme ud og skulle lave tre mål mod et godt hold. Men, Ja, men der handler jo egentlig bare om, at vi får set tingene igennem, og så får ligesom arbejdet frem mod, hvad vi kan gøre anderledes. Hvad foregår det ved, at trænerteam de finder nogle situationer frem, som vi ser på video, eller hvordan? Ja, vi møder jo ind, og så udover vi er ude og træne lidt, lidt, så har vi jo typisk noget video, enten individuelt, men primært med hold, hvor at, hvor at trænerne har analyseret kampen og så viser noget klip i forhold til både hvad der måske man ikke tror men vi gjorde godt men også hvad vi kan gøre bedre. Og så i morgen der venter der en ny kamp melde heldigvis en kamp i Aarhus mod AGF. Hvad bliver det for en kamp tror du? Ja, forhåbentlig en rigtig fed kamp. Jeg tror, at en sådan en fredagskamp i Aarhus med mange mennesker på stadion, det glæder vi os til. Og så er det jo en kamp, der kommer hurtigt, efter at vi har leveret en dårlig prestation, som vi alle sammen er super irriteret over. Så det bliver jo øh, forhåbentlig øh, lige så tæt som sidst, hvis vi ikke vinder stort selvfølgelig. Men øh, med masser af dueller, det er to systemer, der måske ligner lidt hinanden, så vi matcher måske hinanden meget godt. Og så så vi jo herude sidst, at det, det bliver tæt, og det kan bølge frem og tilbage, og det er lige de der små marginaler, der gør, Hvem, hvem der får sejren. Ja, hvad er det så, der taler for, at det bliver os? Ja, først og fremmest, at øh, vi får lukket af bag til. Æh, nu har vi lukket otte mål inden i to kampe, og forhåbentlig så holder vi nålet i morgen. Æh, det skal vi starte med, så vi har de bedste forudsætninger for, øh, for at få tre point, og måske bare kan få puttet en enkelt ind, så vi får tre point. Mm. Men øh, ja, det er jo egentlig det, der er det vigtigste lige, øh, lige præcis. Vi sender fire busser med gule fans til Aarhus, så hvad betyder det for, for jeres spillere? at der er den opbakning? Jamen, om det er ude eller hjemme, så er det jo, det jo sindssygt sindssyg dejligt og sindssygt vigtigt at, at mærke den der støtte, man får. Det er jo klart, at vi ville også gerne have, have ønsket, at der var kommet lidt bedre resultater, så vi ligesom kunne have fået lidt momentum over det hele, men det er jo dejligt at vide, at selvom man ikke leverer i to kampe, så står de der stadig. Selvom det her er starten af marts, og det er stadig er en fredag aften, så kan man både se og høre dem.